Velkommen til Hvorfor gik du ikke bare? I dag kunne jeg godt tænke mig at lave et afsnit om antisocial personlighedsstruktur. Og grunden til det er, at jeg møder flere og flere klienter, som har læst min blog og min afsnit om narcissisme. Og mere specifikt den kliniske diagnose, narcissistisk personlighedsstruktur. Og så møder de op hos mig, fordi at de har fået en åbenbaring, at der virkelig er meget, der vækker genklang. Og nogle af dem vil også gerne have en, hvad skal man sige, at få afstemt, om det de har opfattet som narcissistisk er det eller ej. Og nogle vil også gerne have, at jeg måske giver dem ret i, at det er en narcissistisk personlig struktur. Og der må jeg fortælle, at jeg kan ikke fjerndiagnostisere. Men vi kan tale om personlighedstræk. Og det er også det, jeg har tænkt mig at gøre i dagens program. Jeg vil tage udgangspunkt i antisociale personlighedstræk, og jeg vil også komme ind på, hvad vores diagnosesystem fortæller os om antisocial personlighedsstruktur. Og grunden til, at der er sådan en skarp opdeling, er fordi vi jo alle sammen har personlighedstræk, og i perioder af vores liv vil vi også have træk til fælles med folk med autisme og folk med, ja, antisocial og skizofreni. Vi vil være mistroiske, isoleres og så videre og så videre. Men det betyder ikke, at vi har diagnosen. Og så længe en person ikke har givet samtykke til at blive direkte undersøgt og udfylde spørgeskemaer, og så længe jeg ikke møder personen, så vil jeg og kan jeg aldrig sætte en diagnose. Og det siger jeg lige nu for at få helt på plads. Så dagens afsnit handler om de antisociale personlighedstræk, og så vil jeg også læse op fra diagnosehåndbogen for ligesom at afspejle, jamen hvad siger diagnosen så? Men grunden til, at jeg tager det op, er også fordi, at jeg møder klienter, som er overbevist om, at deres eks eller måske deres nuværende kæreste har mange narcissistiske træk. Og det så viser sig, at det faktisk er mere aggressivt eller mere voldeligt end blot noget narcissistisk. Fordi at narcissisten, hvis vedkommende bliver opdaget, hvis vedkommende bliver taget med fingre i kagedåsen, så vil personen ofte skamme sig. Måske benægte i starten, men skamme sig. Og det gør den antisociale ikke. Så jeg møder flere og flere, hvor det i virkeligheden er antisociale træk, men fordi at den viden, de har fået adgang til, og fordi at de har bidt sig så meget fast på de narcissistiske beskrivelser, og måske også fordi, at der er en del af en, der har lyst til at benægte, at det står så galt til som noget antisocialt, så kan man komme til at stirre sig blind på det narcissistiske. Men vi skal huske, at alle med en antisocial personlig struktur har mange narcissistiske træk. De er altid narcissistiske. De har brug for, at andre ser dem som gode, lækre, prestigefyldte mennesker. Men en narcissist vil ikke nødvendigvis være antisocial også, fordi det kræver altså en vis grad af manglende empati, manglende ansvarsfølelse og meget hyppigere også en kriminel adfærd og aggression og vold. Så når jeg møder pårørende, som har været udsat for psykisk vold, så møder jeg ofte personer, der har været i berøring med antisociale personligheder. Og nogle gange også narcissistiske personligheder. Så derfor tænkte jeg, at jeg fortjener at lave et afsnit, som også handler om den antisociale personlighedsstruktur. Jeg vil tage udgangspunkt i, hvordan det ser ud i et parforhold, når vi snakker om den antisociale personlighedsstruktur. Og så vil jeg komme ind på, hvad opdelt mentalisering eller compartmentalization er, og hvordan det påvirker den pårørende. Og så vil jeg til slut komme ind på selve diagnosen. Men allerførst vil jeg fortælle lidt om udviklingspsykologien, altså hvordan
en antisocial personlighed ofte har haft det i barndom og ungdom, og hvorfor personen måske er blevet, som personen er blevet. Personer med antisocial personlighedsstruktur har meget, meget sjældent ikke oplevet traumer i barndommen eller ungdommen. Det kan enten være en fraværende far eller en mor, og samtidig en aggressiv, voldelig, manipulerende far eller mor på den anden side. Rigtig ofte ser vi, at der sker noget forfærdeligt, vold for eksempel, fra den ene forælder, mens den anden forælder benægter, hvad der er sket, ikke er til stede, ikke støtter. Så i barndommen som barn bliver personen nødt til at stole på den voldelige parts virkelighedsopfattelse. Fordi at hvis man stoler på sin egen virkelighedsopfattelse, at det her det er altså farligt, og det er forkert, og du må ikke gøre sådan, så kan barnet risikere at blive valgt fra og udstødt. Så barnet lærer også i en tidlig alder, at det kan betale sig at blive manipuleret med. Og barnet lærer ofte også fra forældrene, hvordan man manipulerer andre. Fordi at de har nogle rollemodeller, som har en adfærd, som de senere selv udvikler. Men langt de fleste med antisocial personlig struktur har oplevet traumer i barndommen. Og når vi snakker omsorgssvigt i barndommen, så opdeler vi det i fire kasser. Der er det aktive og det passive omsorgssvigt. Der er det psykiske og det fysiske omsorgssvigt. Så aktiv psykisk omsorgssvigt, det vil være manipulation. Det vil være nedgørelse. Det vil være råben og trusler. Og det kan altså også være blandt forældrene, som barnet er vidne til. Passivt psykisk omsorgssvigt vil være fravær af intimitet. Fravær af kærlighed. Det vil være forsømmelse at glemme aftaler. Det kan også være sådan noget som en form for følelseskulde. At det her med, at mor måske giver signal til at ville kramme, men trækker sig tilbage i krammet. Det vil være passivt psykisk omsorgssvigt. Hvis vi taler aktiv fysisk omsorgssvigt, jamen så er det selvfølgelig vold. Det er seksuelle overgreb. Det er fysisk afstraffelse. Det er at blive skubbet til. Og så er der det passive fysiske omsorgssvigt. Det er det her med ikke at få rent tøj på kroppen. At skoene er for små. Ikke at få ordentlig rengøring i hjemmet, i huset. Og man skulle tro, at det bare var en lille ting. Men rigtig meget forskning viser, at det her faktisk også har en effekt som et omsorgssvigt. Naturligvis fordi, at det er det fysiske basale behov, der ikke bliver dækket, samtidig med, at der opbygges en fornemmelse for, at jeg fortjener faktisk ikke noget. Så i løbet af barndom og ungdomsårene, så lærer det her individ, som senere bliver antisocial, at jeg kan ikke stole på nogen. Ingen vil mig det godt. Jeg må manipulere andre for at klare mig igennem hverdagen. Jeg må blive i stand til at tro på manipulation fra mine forældre også. Jeg mærker kun glæde, når jeg har magt og eller kontrol i en situation. Når jeg ikke bliver ydmyget. Jeg kan ikke tåle at blive forladt. Jeg kan ikke tåle den mulige trussel i at blive forladt eller svigtet eller blive udsat for vold. Så op gennem barndoms- og ungdomsårene, der vokser deres alarmberedskab også. Så de bliver mere og mere følsomme over for signaler i omverdenen, der kunne virke som trusler. Trusler på ens sikkerhed, men også bare trusler på, at jeg kan ikke lide dig. Jeg vil forlade dig. Så de bliver også hurtigere opfarende, og i ungdomsårene vil vi se, at de udvikler det, man kan kalde for adfærdsforstyrrelse. Og adfærdsforstyrrelse, det er, hvis man sammenligner
en person med ADHD, og så kun ser på den ballade, en med ADHD kan komme til, og så tilføjer intentionen bag det, hvor at ADHD'en, en med ADHD kan komme til at smadre noget, fordi at barnet var impulsivt, jamen der kan en med adfærdsforstyrrelse smadre noget, fordi at det kan de godt lide, det vækker glæde, eller det vækker spænding. Så adfærdsforstyrrelse, det er simpelthen en samling af observationer på adfærden. Det er at sætte ild til ting. Det er at tage benene af edderkopper. Det er at drille, mobbe, råbe, true andre. At vise en ligegyldighed over for andres følelser. Og ikke at mærke skam. Så det er en forgænger i barndom og ungdom til den senere antisociale personlige struktur, hvis altså adfærdsforstyrrelsen får lov til at vokse sig større. Når vi taler om personlighedsforstyrrelser og den antisociale personlighedsstruktur, så er det også vigtigt at huske, hvad en personlighedsforstyrrelse egentlig er. Og det er jo det her med at have udfordringer i sit sociale liv, at have svært ved at kontrollere følelser, at have svært ved at tale om følelser. Og det giver jo egentlig ret god mening, når vi nu har talt om, hvordan barndommen og ungdommen ser ud, rent udviklingspsykologisk. Det er stort set altid forbundet med et betydeligt subjektivt ubehag og sociale vanskeligheder. Altså man kan have det skidt med sig selv, eller mærke en massiv tomhed, når man er alene, eller føle, at man er afhængig af andre. Der er et vakuum inde i en, og det er jo de her grundlæggende mursten, fundamentet for ens personlighed, ens kerne selv, der simpelthen ikke er bygget færdigt eller udviklet helt og fuldendt på grund af de svigt, der har været op gennem barndommen. Og selvfølgelig kan der også være genetiske dispositioner for det, f.eks. aggression. En med en personlighedsstruktur, en personlighedsforstyrrelse, vil have afvigelser inden for erkendelse og holdning, inden for følelsesliv, inden for impulskontrol og behovstilfredsstillelse, og inden for interpersonelle forhold. Det vil sige, at de ofte har svært ved at holde på et job, eller har svært ved at indgå i sociale relationer og forhold, eller begge dele. De kan have lav impulskontrol, og de har svært ved at udsætte deres behov, og deres følelsesliv er anderledes end andre, der ikke har en personlighedsforstyrrelse. Og der er forskellige inddelinger, der er forskellige slags personlighedsforstyrrelser, og de ser meget forskellige ud. Nogle af dem står også i direkte modsætning til hinanden. Men det, der kendetegner en med en antisocial personlig struktur, er den manglende empati, den manglende ansvarstagen, den manglende følelse af skam, og en meget lav tolerancetærskel og meget høj aggression over for andre, især når vi skal tale om det, de har svært ved, nemlig følelser. Og det giver jo ganske god mening i forhold til det, man er opvokset med. Hvis man er opvokset med vold og manipulation og utryghed, og at andre vil en det ondt, jamen så er det også de copingstrategier, man udvikler, som så senere bliver krystalliseret til ens personlighed, hvis man ikke har haft de beskyttende faktorer i sin barndom og ungdom, der skulle til. Det kan være en støttende voksen, det kan være at komme til en anden familie, eller have et fristed eller nogle venner, som giver en følelse af normalitet og sammenhæng og kærlighed og intimitet. Men hvis man kun er i traumet og ikke har nogen voksne støttepersoner at forholde sig til, ikke har nogen beskyttende faktorer, som gør, at man bliver mindre socialt udsat, så er det jo i ungdomsårene, at man udvikler sin identitet og personlighed, og det er her, hvor det kan krystalliseres, hvis ikke man bliver samlet op. Når vi kigger på personligheden i forhold til et parforhold, så fortæller mange pårørende, at der er en stor modsætning mellem den person, de troede, at personen var, eller den person, de ser ud til at være i sociale sammenhænger udadtil,
og så den person, som de oplever gennem den adfærd, personen udviser, når de er alene. Nu vil jeg for nemhedens skyld kalde den pårørende for A, og den med antisociale træk for B. Så bliver det lidt nemmere for mig at tale om. Men eksempelvis kan personen virke meget karismatisk og venlig og romantisk udadtil. Det kan for eksempel være gennem lovebombing, eller at de redder en, eller at de ved en det bedste. De lover en hel masse ting. Og det er her det sagte, som person B identificerer sig med. Person B har et billede af sig selv, som havende et ideal jeg, eller det ydre jeg, at man er en engel. Det er den del af personligheden, de identificerer sig med, og som de ser sig som. Så er der så den anden side af dem. Og det her, vi ser adfærden. Hvad er det for et kropssprog? Hvordan er det, de siger ting? Det er løgneren. Det er den utro. Det er djævlen. Det er den aggressive. Det er den truende adfærd. Det er at være udfarende, at lyve, at være aggressiv. Og det bliver meget, meget, meget forvirrende for A, når at A konfronterer B med det, der er blevet gjort eller sagt. Hvis A konfronterer B med for eksempel at have løjet, så vil A blive meget forvirret, fordi på den ene side siger B, at det kunne jeg aldrig finde på. Og på den anden side flipper B helt ud og råber og skriger og eksploderer. Fuldstændig som lyn fra en klar himmel. Altså overreagerer på en forholdsvis lille konfrontation. Og det der sker er, at B har det man kan kalde for opdelt mentalisering. Og det betyder, at i stedet for at empati og ansvarsfølelse og følelser er en integreret del af personligheden, og man derfor kan føle skam og pligtopfyldelse og ægte interesse for et andet menneske, jo, så bliver B nødt til at adskille de to virkeligheder. Lidt ligesom Dr. Jekyll og Mr. Hyde, kunne man sige. Fordi B identificerer sig med idealjeget og englen, men agerer ud fra sin adfærd som djævlen. B er udfarende og lyver og er utro og er aggressiv og virker troende. Men B fornægter det samtidig. Og det handler om, at B har to forskellige mentaliseringer, eller to forskellige virkeligheder, to forskellige syn på sig selv. Og muligvis har B kun adgang til den ene, nemlig idealjeget. Så B bruger rigtig meget krudt på at adskille de to virkeligheder og fornægte alt det gjorte. Og gaslighte og sige, at den anden må være skør, at den anden må være jaloux, at den anden må være kontrollerende. B bliver ekstremt eksternaliserende og vil ikke tage ansvar og vil ikke føle skam. Og det er her, den psykiske vold virkelig bliver slem, fordi det er her, der har konsekvenser for den pårørende. Den pårørende begynder at spørge sig selv, er det mig, der er skør? Har jeg opfattet noget forkert? Er jeg jaloux? Det i går, hvor jeg blev skubbet, skete det virkeligt. Fordi B siger, at det var bare et strejf. Men B bliver virkelig ved med at lægge vægt på, at det var mig, der startede det. Eller at jeg prikkede ham på skulderen, så derfor fik han lov til at skubbe mig. Det giver ikke nogen mening. Og mange af de her sætninger, som idealjeget siger, altså fra B's side, at det kunne man aldrig finde på. Og det er i virkeligheden af dig, der er noget galt med. Fordi jeg benægter alt, hvad jeg gør. Alle de her sætninger med, at man er syg, at man er jaloux, at man er sindssyg, og at man er aggressiv, og alle de her projektioner fra B's eget adfærd. Ikke? Man får at vide, at man er udfarende, at man lyver, at man er utro, at man er aggressiv, at man er truende. Det går ind under huden på en med empati og en med ansvarsfølelse. Så man begynder over tid at tro på de her ting. Og hvis man ikke er bevidst om, at B har to forskellige virkeligheder kørende,
så bliver man skør. Fordi man kan ikke forene den adfærd, man ser, med det billede, man har af B, og det billede, som B fortæller om. Og man begynder at tro på det, der bliver sagt, at det er ens egen skyld. Og det er her, hvor at man over tid kan udvikle PTSD-symptomer, fordi det er så forstyrrende. Man får jo vendt op og ned på virkeligheden. Det, der kendetegner den antisociale personlige struktur, det er, at man mangler eller har meget, meget nedsat empati. Man har meget nedsat ansvarstagen, og man mærker ikke skam. Man har en meget, meget lav frustrationstærskel eller aggressionstærskel. Altså man er meget, meget lidt tolerant over for andre. Der skal ingenting til, før de eksploderer. Og det kan for eksempel være sådan noget som at få at vide, at man har løjet. Det er ofte en stærk trigger for folk med antisocial personlig struktur. Det kan de slet ikke tåle at høre. Ofte i adfærden ser vi, at de eksternaliserer rigtig meget. Og når man eksternaliserer, så betyder det, at det, man selv gør af dårlige ting, det er andres ansvar. Jamen, du fik mig jo til at lyve. Eller du gjorde mig jo sur, så derfor råbte jeg dig. Eller det er min chefs ansvar, at det går dårligt for mig. Eller hele verden er imod mig. Det er sådan nogle klassiske eksternaliseringer. Og det er også det, som er med til at skabe projektioner. Og projektioner betyder ligesom en projektor på væggen, at man bebrejder en anden for noget af det, man selv gør. Eller anklager en for noget af det, man selv gør, ikke? Du har været mig utro. De eksternaliserer, de er aggressive, og de fornægter ting. Det er det her med at adskille virkelighederne fra hinanden og opretholde idealjeget. Og simpelthen udøve magt og kontrol ved at få den anden til at føle sig skør. Måske ikke bevidst, måske bevidst. Især hvis de er under pres og stress. Og hvor at folk med en normal evne til mentalisering, de tænker i, jamen, hvad er godt for det fælles bedste? Hvad er godt for dig, og hvad er godt for mig? Der vil en, som har antisociale træk, tænke, what's in it for me? Så det kan godt være, at det virker til, der er interesse for en. Det kan godt virke til, at vedkommende virkelig angrer. Men det næste øjeblik, så tager man sig selv i at trøste den anden for noget, som B har gjort mod en. Så måske angrer man, fordi det kan betale sig. What's in it for me? Måske kan jeg få hende tilbage, hvis jeg bare spiller nok, eller viser nok angeren. Og det er der, hvor den kan narre, fordi at der er forskel på empati og sympati. Empati, det er, når vi mærker andres følelser. Vi mærker smerten fra den anden, så føles den ægte, og den føles vigtig, og vi får helt automatisk en trang på at rette op på fejl, eller hjælpe, eller trøste. Det er det, som folk med antisociale personlighedstræk ikke ejer, eller ikke ejer meget af. Men sympati er forståelsen for andres følelser. Det er altså evnen til at forstå med hjernen, med tænkning, hvordan den anden må have i en given situation. Det er altså noget, man kan indlære. Det er noget, man kan udvikle. Og man kan lære sig, i hvilke situationer, der kan betale sig at have den ene eller den anden adfærd. Alt efter, hvordan man tror, den anden må have det. Men der er stor forskel på at regne ud, hvordan den anden må have det, og så kunne mærke, hvordan den anden har det. Så når vi samler det her op, så giver det jo egentlig ret god mening, adfærden. At man skyder sit eget ansvar væk fra sig, at man fornægter ting, at man bliver meget aggressiv, når man ikke ejer empati, når man ikke ejer ansvar, og når man ikke kan føle skam. Fordi har man ikke de her evner, jamen så er der ikke rigtig nogen stopklods. Der er ikke den her naturlige ansvarsfornemmelse og pligtopfyldelse for, at ting har konsekvenser, ting føles dårligt, hvis jeg gør noget, der er skidt. Og når man ikke erfarer den negative følelse, som skam, tristhed, sorg,
over noget, man selv har gjort, fordi man slet ikke kan tage ansvaret ind, jamen så er det, at der ligesom er frit løb for alt den dårlige adfærd. Man kan ikke mærke andre, og man har et billede af, at andre vil en det dårligt, så det er bedre, at jeg svigter den anden, før vedkommende svigter mig, fordi jeg skal i hvert fald overleve. What's in it for me? Folk med en normal mentalisering, der er ikke to opdelte virkeligheder. Man har et kerne selv. Man har fundamentet. Så hvis man har det rigtig godt og føler sig autentisk, så hænger det, man siger, sammen med det, man gør, og det, man tænker og føler. Der er en god overensstemmelse. Hvis man begår en fejl, hvis man smigter nogen, så har man en ansvarsfølelse, og derved vil man føle skam. Man har en social interesse i at genoprette alliancen og venskabet, og man er derfor i stand til at sige undskyld. Man ser det ikke som et tab af værdighed, eller et tab af magt eller kontrol. Det føles naturligt at gøre, fordi vi har empati. Det, der også kan være meget forstyrrende for en pårørende til en med mange antisociale træk, er, at vi jo er vant til at være sammen med majoriteten, normale mennesker, som har ansvarsfølelse og mærker empati, og ved en det godt. Og når man for eksempel er i forhold med en, som til at starte med var super romantisk og venlig og karismatisk og redde en og ved en det godt og siger alle de rigtige ting, så har man opbygget et billede af, at sådan et dejligt empatisk menneske har jeg her foran mig. Så vi forstår med hovedet den anden som værende normal og mentaliserende. Og det er her, at det bliver rigtig svært, fordi at så er det jo, at manipulationen virker, når man får at vide, det kunne jeg aldrig finde på, og det er jo egentlig bare dig, der er skør. Og det er her, at det er meget terapeutisk, så at få øjnene op for, hvad der i virkeligheden foregår. Få øjnene op for den adfærd, der foregår, og ikke fornægte den. Men mange vil som pårørende prøve at agere og socialisere med den antisociale, som man plejer at gøre med andre mennesker. Man plejer at tale venligt og roligt. Man plejer ikke at skulle sætte meget, meget klare grænser op for grænseoverskridende adfærd. Det er man ikke vant til. Og man plejer at kunne komme til en enighed. Man plejer at, når jeg fortæller om, hvordan jeg har det, og at noget har såret mig, jamen så plejer den anden at sige undskyld. Så når den antisociale person B gang på gang fornægter de her ting og farer op og bliver meget provokeret åndsynligt, så virker det enormt forvirrende, fordi man har et meget stålsat billede af personen som en normal person. Og når der så til med gaslightes, altså for eksempel, man har et skænderi, der er meget voldsomt, og der bliver måske også truet. Når man så vågner op næste morgen, så fornægter person B alt, hvad der er sket, og lader som ingenting, som om der intet er hændt. Så bliver det rigtig traumatiserende og forvirrende, fordi så er det, at A igen og igen stiller spørgsmålstegn ved sit eget sanseapparat. Det, jeg oplevede, skete det i virkeligheden. Men han er jo også et godt menneske, eller hun er også et godt menneske. Hvad var det, der foregik? Og nu vil jeg som lovet fortælle lidt om, hvad der står i selve diagnosesystemet. Og derfor så tænkte jeg, at jeg simpelthen vil læse op, hvad der står i kilden i bogen selv. Når man slår op i ICD-10, som er det diagnosesystem, vi bruger i Europa, der er udviklet af WHO, så hedder den dyssocial personlighedsstruktur. Det er den, der hed psykopat førhen. Den hedder også antisocial personlighedsstruktur, eller antisocial personality disorder i DSM, som er det amerikanske diagnosesystem, som giver en lidt mere udvidet beskrivelse. Men selve diagnosen, der står der,
Den karakteriseres af manglende hensyntagen til sociale forpligtelser, manglende følelse for andre eller afstumpet ligegyldighed. Der er udtalt afvigelse mellem adfærden og fremherskende sociale normer. Adfærden er ikke påvirkelig af erfaring, herunder straf. Der er lav frustrationstolerance og lav tærskel for aggressive udladninger med voldelig optræden. Og lige en fodnote, det kan selvfølgelig også godt være truende kropssprog. Der er tilbøjelighed til at kaste skylden på andre, eller komme med bortrationaliserende forklaringer for adfærd, som bringer individet i konflikt med samfundet. Og så står der, at de generelle kriterier for en personlighedsforstyrrelse skal være opfyldt. Og det er det, man læser et andet sted med den forstyrrede selvfølelse, sociale udfordringer, tomhedsfølelse osv. Og derudover, så skal mindst tre af følgende være opfyldt. Tre eller mindst tre af følgende seks være opfyldt. Punkt 1. Grov ligegyldighed over for andres følelser. Punkt 2. Manglende ansvarsfølelser og respekt for sociale normer eller forpligtelser. Punkt 3. Manglende evne til at fastholde forbindelser med andre. Punkt 4. Lav frustrationstolerance og aggressionstærskel. Punkt 5. Manglende evne til at føle skyld eller lade sig påvirke af erfaringer, inklusiv straf. Punkt 6. Bortforklarings- og udadprojektionstendens. Og nu vil jeg kort lige gennemgå, hvad det egentlig var, jeg læste. Jo, det her med den manglende hensynstagen til sociale forpligtelser, manglende følelser fra andre eller afstumpet ligegyldighed, det kan vi for eksempel se på et job, at det ikke altid personen møder op til det, person skal, eller kaster andre under bussen, så at sige, giver andre skylden for det, man selv gør forkert, eller ikke får lavet en opgave på arbejdet. Og så er der den her afstumpede ligegyldighed. Det er jo også det, vi kalder for følelseskulde. At det kan føles så uvirkeligt for den pårørende, når den anden simpelthen ikke interesserer sig for en, mens man har et angstanfald, for eksempel. Og den manglende følelse for andre, det er selvfølgelig empatien, vi snakker om her. Når der står en udtalt afvigelse mellem adfærden og fremherskende sociale normer, så er det sammenlignet med kulturen. Fordi at der kan jo godt være en kultur, hvor at det er normalt og acceptabelt at være meget aggressiv. Sådan er det jo i nogle lande, hvor vi er oppe i Norden. Vi ser ned på vrede. Vi ser det ikke som noget, der er socialt acceptabelt eller fordelagtigt her. Adfærden er ikke på virkelig erfaring herunder straf. Og det er jo det her med, fordi at man ikke kan føle ansvar og skam, så er man ikke nødvendigvis interesseret i at forandre det. Fordi det er jo alligevel alle andres skyld, at man gjorde, som man gjorde. Og det er uretfærdigt, og det er synd for en, at man nu bliver straffet. Mange pårørende, de går og tror, at jamen, hvad nu hvis de kan forandre sig? Og der må jeg desværre være pessimistisk, men også sætte dig fri for den forestilling. Fordi at skam og skyld og straf og opdragelse virker simpelthen ikke. Så det behøver du ikke være ansvarlig for. Du behøver ikke at tro, at forandringen kan ske. Det eneste, der ændrer sig, det er impulsivitet, som falder en lille smule med alderen. Når vi er op over de 50, 60, 70, så er de ikke nær så opfarende og impulsive længere. Nok fordi, at energien falder. Der er lav frustrationstærskel og aggressiv udladning med voldelig optræden. Det er det her med, at amygdala alarmberedskabet hele tiden er tændt. Man leder efter fare som B. Man leder efter tegn på, at den anden vil en det dårligt. Så hvis man bare viser en lille bitte smule vrede, så kan man blive meget påvirket og tænde meget af og agere som om, at den anden råber af en, så de råber tilbage. Jeg havde en klient på et tidspunkt, der fortalte, hvad hun sagde, mens hun var vred.
Lad os kalde hende for A. Hun satte en grænse for noget, der ikke var okay. Og mens hun taler, så taler hun meget lavt og meget forsigtigt. Så det, hun siger, indholdet af det, hun siger, er meget klart og grænsesættende og signalerer vrede. Men måden, hun siger det på, er meget nedjusteret. Og det er selvfølgelig, fordi hun har lært at regulere sig selv, så han ikke eksploderer, fordi han har en lav tærskel. Men han eksploderer alligevel og råber og skriger af hende, at hun skal slappe af, at hun er sindssyg, at hun er meget aggressiv. Og det hænger selvfølgelig også sammen med manipulationen og det at være troende og være aggressiv, men det hænger lige så meget sammen med den her lave tærskel og hyperfølsomhed over for fare og aggression. Der er tilbøjelighed til at kaste skylden på andre eller komme med bortrationaliserende forklaringer for adfærd, som er uheldige og som bringer individet i konflikt med samfundet eller med en partner. Og det er det klassiske, som jeg også talte om lige før, med eksternalisering og udadprojicering. Altså det her med, at hvis der sker noget godt, jamen så er det mig, der er ansvarlig for det. Det er mig, der henter succesen. Sker der noget dårligt, så er det alle andres skyld. Det er faktisk det omvendte, vi ser hos personer med angst ofte. At hvis der sker noget dårligt, så er det nok min egen skyld. Eller så er det, fordi jeg gjorde det på den rigtige måde, eller fordi det gik galt, og det, jeg forudså, skete. Hvis der sker noget godt, så bliver det ofte tilskrevet tilfældigheder. Det bliver ikke rigtig taget ind, fordi at man er bevidst om worst case scenario og erfaren af, hvad der kan ske. Men de reagerer med angst. Så er der de 6 punkter, hvoraf 3 eller over 3 skal være opfyldte. Grov ligegyldighed over for andres følelser. Det er det her med følelseskulden. Manglende ansvarsfølelse og respekt for sociale normer og forpligtelse. Det her med at have en indgroet, naturlig ansvarsfølelse og respekt. Det er vores baseline. Det er det, der er normalt for folk, der har en normal mentalisering og ikke har en antisocial personlig struktur. Så er der punkt 3, og den er faktisk lidt interessant. Manglende evne til at fastholde forbindelser med andre. Det er den, jeg oftest ser, kan være forskellig, eller den, som personen i mindre grad ejer, når jeg taler om de her punkter. For mange, som har en stor narcissistisk side, så vil det være vigtigt for deres prestige og måden andre ser dem på. Så det vil være en motivator for at have sociale relationer, at udadtil er det vigtigt for dem, at det ser godt ud. Men for dem, hvor det er mindre vigtigt, der vil deres tærskel for, hvornår de smider en ven fra porten, smider dem ud af kridthuset, så at sige, den vil være lavere. Og de vil ofte være kendetegnet med at have nogle få venner, og pludselig har de nogle helt andre venner, eller der er nogle barndomsvenner, de har haft i mange, mange år, som den pårørende kæresten aldrig har hørt om. Fordi lige pludselig skete der noget, hvor at personen smed dem ud, smed dem fra porten. Så hvis man ikke har interesse i at have mange venner, eller fastholde et glansbillede udadtil, om at man er social, og man er altruistisk og martyragtig, jamen så vil man ofte se, at relationerne skifter hurtigt ud. At når en ven har regnet ud, at man måske ikke er så sød, eller når B kan mærke, at vennen ikke kan lide B, jamen så er B meget hurtigt til at udelukke den anden, måske lave splitting, måske bagtale vedkommende, måske gøre så den anden bliver isoleret og ikke taler med de fælles venner om, hvad det i virkeligheden var, der skete. Så er der en lav frustrationstolerance og aggressionstærskel, det var det, jeg var inde på før. Punkt 5. Manglende evne til at føle skyld eller lade sig påvirke erfaringer, inklusiv straf. Og det her, den bliver rigtig relevant i et parforhold. Fordi i et normalt parforhold, så kan man komme til sin partner og sige, det du gjorde den anden dag, jeg ved godt, du ikke gjorde det med en ond vilje, men jeg blev virkelig såret. Det vil provokere en med antisocial personlighed ofte. Og det er fordi, at de har
ingen evne eller meget nedsat evne til at tale om følelser og tale om det dybere. Det simpelthen stresser dem, og de vil lynhurtigt tænke, at nu bliver jeg anklaget for noget. Så nu skal jeg kæmpe med næb og klør for ikke at få ansvaret. Så det, jeg kan gøre, er enten at fornægte det totalt, og jeg kan måske også manipulere oven i hatten og sige, jamen det er jo din egen skyld. Eller, nej, det er aldrig sket. Du må jo være skør. Det er jo dig, der må være jaloux eller sindssyg. Så når man gang på gang hører dem sige, altså det sagte, det idealjeget, jamen jeg skal nok forandre mig. Jeg skal nok gå i terapi mod aggression. Jeg lover, jeg drikker mig aldrig fuld igen. Jeg lover, jeg er aldrig utro igen. Så skal vi tage det med et gran salt. Fordi der som sagt er manglende evne til at føle skyld. Og kan man ikke mærke sit ansvar, kan man ikke mærke skyld, så er der meget lidt motivation for at forandre noget. Men what's in it for me? Hvis nu at personen bliver hos mig, så kan det betale sig for mig, at jeg siger det. Jeg skal bare sørge for, at det ikke bliver opdaget. Og hvis det bliver opdaget, så skal jeg fornægte det. Og det sidste punkt, det var bortforklarings- og udadprojiceringstendens. Det er det her med at komme med alle mulige vilde historier og løgne, eller at anklage den anden for i virkeligheden at være den, der gør ting, eller eksternaliserende. Det jeg ofte giver som tip til mine klienter, det er, at når de læser beskeder, hvor at B taler rigtig meget i du, og kommer med alle mulige anklager og vredesudbrud og projiceringer over på en, og ikke tager meget ansvar. Det handler langt mere om, at det er synd for B. Det er hele tiden synd for B, og B er det vildeste offer. Når man får sådan en besked, så prøv at bytte om på jeg og du. Så hvis der for eksempel står, du er også altid så jaloux, prøv at læse det, som om der stod jeg. Jeg er altid så jaloux. Jeg lyver rigtig meget. Jeg er mistænkelig. Jeg er ikke til at stole på. Jeg er unfair. Prøv at mærke forskel, når du læser de to beskeder. Først den, der er blevet sendt, som er alle mulige angreb, langt ude projektioner på en. Og så prøv at læse den for anden gang, hvor at det står som om, at B taler om sig selv. At B rent faktisk tager ansvar. At B rent faktisk indrømmer alt det B er. Og prøv så at mærke, hvad der føles mest virkelig. Hvad der resonerer mest med din virkelighedsopfattelse og din fornemmelse, din mavefornemmelse, din intuition. For mange siger de, at wow, pludselig faldt puslespilsbrikkerne på plads. Og det er fordi, vi ser den her udadprojektionstendens. Så tager vi et eksempel med en sms, og så placerer vi ansvaret det rigtige sted. Vi sender pilen den rigtige retning, hen til den, der rent faktisk har ansvaret, men gang på gang prøver at skubbe det væk fra sig. Jeg håber, at det her afsnit har givet dig noget viden og nogle refleksioner. Det er selvfølgelig vigtigt at sige, at vi alle sammen i stressede perioder kan have antisociale træk. Eksempelvis når vi er super stressede, jamen, så falder vores empati, og vi bliver mere kortlundet. Men det er altså noget helt andet end at have massive antisociale personlighedstræk, eller ligefrem kunne leve op til kriterierne for en diagnose, fordi det er så meget anderledes, end hvad vi er vant til. Det skal også siges, at selv hvis man har en diagnose, eller har antisociale personlighedstræk, så ligger det selvfølgelig på en skala, eller et continuum. Der er forskellige spørgeskemaer, forskellige modeller, jeg vil ikke gå så meget i detaljen med det, men man kan sige, at en person, som kun lever op til tre af de seks punkter for kriterierne, er jo meget forskellig fra en, som har fuld plade, som har alle seks punkter. Og nogen med antisocial personlig struktur, de har jo en interesse i at fastholde sociale relationer og gøre deres bedste,
Men man skal stadigvæk huske på, at det er for egen vindings skyld. Det er jo ofte det, vi ser hos kvinder med antisocial personlighedsstruktur, at de har en større social interesse for relationer og for at gøre det godt, end mænd med antisocial personlighedsstruktur. Men det, der adskiller sig, er stadigvæk den aggressionen og den manglende empati og den manglende ansvarsfølelse og den manglende skam, manglende tolerancetærskel. De kompenserer bare bedre, end mændene gør. Så mændene skiller sig mere ud, og de er ofte mere ekstreme på skalaen. Hvor at kvinder med antisocial personlig struktur, der har det langt mere diskret. Nu tror jeg, at jeg vil til at runde af lige så stille. Jeg håber, at du har fået en masse viden med dig. Og så er der også en del af mig, som håber, at du ikke sidder tilbage lige nu med en stor åbenbaring, og at der er en masse prikker, der er faldet på plads. Fordi at så er det muligvis et rødt flag, som du skal lytte nærmere ind til, og det kan være rigtig, rigtig ubehageligt. Og så må du ellers bare have en god dag. Du er altid velkommen til at kontakte mig, hvis du vil starte i terapi. Jeg tager pårørende ind mest, og det gør jeg, fordi at personer med de her udfordringer har meget svært ved at tage ansvar og mærke empati. Og det er det, man har brug for, hvis man starter i terapi. Der skal være en interesse for rent faktisk at kigge på sig selv og udvikle sig. Så dem, jeg ser rigtig meget, det er de pårørende. Det er dem, der lever i parforholdet. Og du skal også være velkommen, hvis du har lyst. Min e-mail er kontakt@cleo.dk, og du finder hjemmesiden for min klinik på innervention.dk, innervention.dk, eller på cleo.dk kan du også læse mere om mig. Du kan læse mine blogs. Jeg har skrevet en del om parforhold og personligheder og manipulation og gaslighting. Og ellers så må du have en rigtig god dag.